Hey YouTube, og velkommen til min eller til en ja, til min kanal og en lidt anderledes video, fordi at vi spiller, hvis man kan kalde det, et spil der hedder Akinator, som jeg har fået ideen fra Fisken af. Tjek hans på kanal ud i beskrivelsen, linket. Og jeg synes det så mega fedt ud, og det er voldsygt, da jeg har spillet det eller prøvet det. Det er ham her lille ude herude. Han kan simpelthen gætte, hvad du tænker på med alle de informationer, du giver ham. Så skal vi prøve at tage GXP Gaming. Han er ikke en pige. Han findes. Han er dansker. Han er ikke mere end 40 år gammel. Og det er sådan meget præcise, jeg ved ikke præcis spørgsmål, men han er i hvert fald god til at gætte det. Selvom det er en computer, lige søger ind på Google. Computer game, ja. Ikke television. Nej. Det kan man godt kalde det, ja. Nej. Kår, ja. Ja. Nej. GXP Gaming. Ja, YouTuber. Fuldstændig rigtig, ikke? Og hvis vi så tager... nu prøver vi lige at tage PewDiePie. Det er kun lige ham, jeg også ellers kender. Og den her side, den er virkelig langsom, så det er bare lige med at bære over med. Det er i hvert fald ikke mit internet, der er langsomt. Skal vi så tage PewDiePie? Han er ikke, og han er i Amerika. Han er virkelig... nej. Det mener jeg ikke, han er. Nej. Ja. Nej, ikke helt. Nej. Ja. Interest in fashion. Nej. Nå, ja. Det var så det, han ikke måtte vide. Ja, det synes... han skriger meget, ja. Felix. Hedder han virkelig Felix? Der fik man sgu lige hele navn fra ham. Felix PewDiePie Kjellberg. Hvor fanden har de fået hele hans navn fra, virkelig? Men ja, det er ham. Så han ved sgu alt ham henne. Ja, hvem fanden kan man ellers tage? Man kan tage... hvad fanden kan man tage? En eller anden, der er kendt. Det er faktisk lidt svært, det der. Man kunne tage... det er ikke en pige. Ja. Nej. Ja. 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 Nej. Ja. Ja. Vi prøver bare at trykke ja. Jeg skulle se, om man kunne gøre det. Det er rigtigt. Ja og nej, hele tiden. Meget sjovt. Hvad fanden kan man ellers tage? Man kunne tage... kan jeg egentlig ikke nogen kendt person? Mark Zuckerberg. Ham, som oprettede Facebook. Det ved jeg faktisk ikke, mene han er. Ja. Nej. Nej. Han er ikke berømt.
love with your Isabel. Han giver op nu. Piss os. Fuck, man. Man gættede det. Hvem fanden kan man reste af? Man kunne tage... En, der synger måske. Michael Jackson. Er det en pige? No. Findes han? Han er død, men han var over 30, ja. Det vil jeg da mene, han er. Ikke en actor. Han var meget lys. Jeg ved sgu ikke, om han slog en, ja. Ja. Nej. Ja, nej. Oh fuck. Det siger, han kan sgu alt. Finde ud af alt. Han er dum. Han ved mere end jeg gør. Hvad fanden kan det... En pige. Jeg gad virkelig godt have en pige ind. Hvis I kender en, der hedder Lindsay Stirling, en som spiller violin, så tager jeg prøver at tage hende. Jeg tror nemlig ikke, han kan gætte. Nej. Character right, yes. Det er hun vel et eller andet live with the mother. Det ved jeg sgu ikke bag. Nej. Ja. No. Nej. Eller han er ædrende med dårlig. Hvor kan han ikke gætte det med? Lindsay Stirling. Hvad? Violinist. Nå, man kan ikke vælge to. Der var den så. Kom så. Nu er den så mega langsom igen. Why will you have to feed me? Play again. Så tager vi lige en sidste omgang. Hvor vi... Ville Justin Bieber. Nej, man kunne godt tro, han var Bieber, men nej. Gør han egentlig ikke det? Han laver musik. Jeg ved ikke, hvad serie A er. Den var faktisk meget hurtig. Vi tager lige en til, fordi at han var så hurtig til at gætte det. Så hvis den lige gider svare her. Okay, det gider den. Jo, der går den. Skal play igen. Hvad kan vi mere tage? Man kan tage en, der hedder Syndicate. Som også laver YouTube. Det er han faktisk ikke engang. Han synger ikke engang. Og han laver faktisk lidt sport. Det ved jeg sgu ikke, hvad. Amerikan.
Det ved jeg selvfølgelig ikke, hvad det der er linket ved video games. Character when he is at work. Don't know. Because, ja. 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 Nej. Ja. Don't know. No, jeg ved ikke, hvad det er. Jo, det har han vel egentlig sluttet. Don't know. No. Åh. Nej. Nej. Overpower. Probably. Upper Hexan Nova. Nej. Det er sjovt billede. Is your Call of Duty player? Ja. Nej. Men tak fordi du så med YouTube, og vi ses på et andet tidspunkt. Hej.